Hej, velkommen til denne her video omkring hjemmesider og moodboards og en lille smule omkring SEO på Google. Hvis vi lige prøver at starte ud omkring det her med hjemmesider og moodboards, så er det altid en rigtig, rigtig god idé at lave et moodboard, inden vi begynder at udvikle og designe vores hjemmeside. Moodboardet starter altid i målgruppen eller i vores personer, hvis vi har lavet dem, og med et formål. Så det vi skal stille os selv, eller de spørgsmål vi skal stille os selv, inden vi går i gang med at udvikle vores hjemmeside, det er, hvem er denne her hjemmeside til? Hvad skal kunden eller brugeren af denne her hjemmeside føle, når de er inde på hjemmesiden? Og hvad skal kunden og brugeren gøre inde på vores hjemmeside? Så når vi laver et moodboard, så laver vi lige så meget en oversigt over det, vi gerne vil, det udtryk, den visuelle stil, vi gerne vil have, men vi gør det også for at fravælge alt det, vi ikke vil. Så helt kort fortalt, så er et moodboard altså sådan en samling, en collage, også som I kan se her i eksemplerne over på højre side, af forskellige visuelle udtryk og farver. Og det skal tilsammen ligesom illustrere den stil og det udtryk, det visuelle udtryk, I gerne vil opnå med denne her online tilstedeværelse på jeres hjemmeside. Hvis vi så går videre over i hjemmesider, så er det meget, meget vigtigt, at vi ligesom adskiller hjemmesiden fra at være en online brochure. Det er der desværre stadigvæk nogle hjemmesider, der er, hvor det er rent sådan informativt. Og det skal en hjemmeside altså ikke kun være. En hjemmeside skal også være med til at kunne konvertere vores kunder. Det kunne være at konvertere dem ind til, at de rent faktisk køber noget, hvis vi har en webshop. Konvertere til, at de kontakter os. Der kan være flere forskellige konverteringer her. Så det, der er vigtigt at sige omkring en hjemmeside, det er, at det er altså sådan en form for en handlingsdesign. Vi skal tænke meget over, hvad er det for en rejse, vores kunde, vores bruger af hjemmesiden er på? Hvordan bevæger de sig rundt inde på sitet? Og kan de nemt og, smertefrit komme frem til at handle på det, de har brug for at handle på? Det er også vigtigt at sige, at når vi bygger de her hjemmesider, så skal hver site eller subsite ligesom have et formål. Så når vi begynder at bygge den og bygge de her forskellige undersider, så skal vi ikke plastre dem til i mange forskellige formål, fordi så ender vi med at forvirre brugeren, forvirre kunden i kundens rejse. Så alt vi laver på vores hjemmesider, der skal vi ligesom hele tiden måle det op mod, hjælper det her kunden eller brugeren videre i deres rejse mod enten at skal købe et produkt hos os, kontakte os, booke os, hvad end de har brug for, når de besøger vores hjemmeside. Der er også nogle vigtige nøglebegreber, vi arbejder med, når vi laver de her hjemmesider. Det kan være en landing page. En landing page er typisk det, man lander på, når man klikker på et link inde på sin Google-søgning, kunne det være. Og der er forskellige andre ord her. De her nøglebegreber, jeg kommer ikke til at gå igennem dem alle sammen slavisk. Det er sådan et sted her, hvor man meget vel kan bruge ChatGPT til lige at komme med nogle begrebsforklaringer og bruge ChatGPT som sparringspartner, for den er rigtig dygtig til at forklare jer, hvad de her forskellige nøglebegreber handler om. Så det vil jeg anbefale jer, I selv dykker lidt længere ned i. Hvad indeholder en god hjemmeside så? Jamen en god hjemmeside har selvfølgelig en god funktionalitet, og det handler både om teknik og indhold. Der er noget omkring det her med load-tider. I har alle sammen prøvet at klikke ind på et link, for eksempel via en Google-søgning, ind til en hjemmeside, som tager rigtig lang tid om at loade. Allerede der er vi faktisk som kunde eller bruger på vej videre, fordi det har vi simpelthen ikke tålmodighed til at sidde og vente på. Så handler det selvfølgelig også om æstetik. Det brand, hvis hjemmeside vi er på vej ind på, det skal gerne ligesom passe sammen. Hvis vi er på vej ind på et hjemmeside med boliginteriør, så vil det måske skure lidt i vores øjne, hvis alt er bygget i neonfarver. Hvis der er rigtig mange visual effects, som blinker og botter og alt muligt. Hvis man egentlig havde troet, man skulle ind på en hjemmeside med sådan stille og rolig boliginteriør i douchefarver over i beige-universet. Så selvfølgelig vores farvevalg, vores layout og vores billeder skal selvfølgelig passe til det brand, som hjemmesiden handler om. Så er der også noget omkring det her med signalværdien. Der skal være en sammenhængskraft og en troværdighed, når vi er inde på hjemmesiden. Det skal være troværdigt for os at surfe rundt inde på hjemmesiden. Det skal altid være nemt at finde nogle kontaktinformationer, for der øger vi troværdigheden markant.
så snart at kunden eller brugeren kan se, at han eller hun nemt kan komme i kontakt med os. Så sådan helt konkret, så skal vi selvfølgelig være opmærksom på, hvad er hjemmesidens formål. Vi skal have gennemtænkt det indhold, der skal være på hjemmesiden, og vi skal lave nogle gode og korte tekster. Det skal være en visuel oplevelse, der matcher produktet og den service, vi tilbyder. Og så skal der selvfølgelig være en brugervenlig navigation. Når vi taler om navigationen og brugervenlighed, så er det også typisk det, vi kalder UX. Og nogle konkrete råd til at bygge denne her gode brugervenlighed og en god navigation op på en hjemmeside kan være, at man har maks 7 punkter i hovedmenuen, altså den topbar, der ligger øverst. Ellers så skal man bygge det op på en måde, så man har en menu, der ligesom folder ud. Det handler også om, at de knapper og links, vi har derinde, der ligesom skal lede folk videre i deres kunderejse og ind i en handling, at de skal være meget tydelige. Det er også det, vi kalder call to actions. Call to actions er typisk de her knapper, hvor der står køb her, bestil her, se mere, læs mere osv. Så det skal være meget, meget tydeligt. Og så forsøg at have som en tommelfingerregel, at ligesom en call to action per site. Der kan godt være en side på hjemmesiden, hvor man både har en, der hedder se mere, og så folder den ud, og så kommer der mere tekst. Men hvis det er en side, hvor vi rent faktisk skal sælge noget helt konkret, så skal der kun være en call to actions, der hedder køb her eller læg i kurv. Fordi hvis vi begynder at have for mange call to actions per subsite, så igen begynder vi at forvirre kunden eller forvirre brugeren. Og altid gør det super nemt at komme i kontakt med jer. Det øger troværdigheden på jeres hjemmeside meget allerede der. Så er det også vigtigt at tænke på, at brugeren læser ikke som sådan. Vi scanner. Og det er sådan helt noget mekanisk, der sker i forhold til, hvordan vi bruger vores øjne. Og der scanner vi altså meget hurtigt de her sites, og det betyder, at det skal vi have i fokus i vores sådan visuelle hierarki. Så hvad er det vigtigste, vores kunde får øje på først, når de besøger vores hjemmeside? En måde, vi kan arbejde med det her på, det er at arbejde med overskrifter, underoverskrifter, bullets, og så noget med kontrastfarver. Så hvis der er noget, der står frem tydeligt i nogle kontrastfarver, så er det det, vores øjne søger hurtigst. Så det skal man være meget opmærksom på, når man bygger sin hjemmeside. Og så er det også bare vigtigt at pointere, at hvis vi bygger alt op i kontrastfarver, alt op i store headlines, jamen så drukner det. Fordi hvis alt er vigtigt, så er intet vigtigt lige pludselig. Og så denne her call to action, som jeg lige kort talte om før, det er ikke bare en knap, men det fungerer det typisk sådan rent teknisk som inde på en hjemmeside, men I skal hele tiden tænkes på jeres call to action som en beslutningshjælp. Så ja, den typiske fejl er, at vi altså laver for mange call to actions, for så ved vores kunde ikke rigtigt, hvad er det, vi vil have dem til at gøre. Så altså en primær call to action per underside på hjemmesiden, og så også tænke meget ind i, at call to action skal matche kunderejsens fase. Så hvis det kunden er inde for at blive klogere, søge information, hvis det er der kunden er, så kan det godt være, at call to actions er denne her se mere, hvor man folder ud, så kunden kan blive endnu klogere. De får mere tekst, de får mere information om produktet. Men hvis kunden er et sted i beslutningsrejsen og i kunderejsen, hvor de er klar til at gøre købet, så er det også vigtigt, at der er en købknappe. Og så er det meget vigtigt at tænke meget på både tekststørrelser og farve i de her call to actions knapper, igen i forhold til det her visuelle hierarki, så det er noget, der fremstår meget tydeligt på jeres hjemmeside. Og så som lovet, bare lige en lille sneak peek omkring SEO i denne video også. SEO handler jo om søgemaskineoptimering, og det handler jo om det her med, at Google ligesom er inde og optimere på vores hjemmeside. De er inde og kigge på, hvordan performer denne her hjemmeside i forhold til, hvor vi ligger i søgehistorikken, når Google laver sine søgninger. Så det er altså sindssygt vigtigt, at vores hjemmeside er SEO-optimeret mod Google, og også lige om lidt mod sprogmodeller som eksempel ChatGPT eller Gemini, fordi det hjælper os altså med at rangere højt på de søgeord, som vores målgruppe bruger for at finde frem til os. Så for eksempel, hvis vi lige tager et par eksempler her, et B2C eksempel, det kunne være en webshop, der sælger sneakers,
og de vil gerne findes på hvide sneakers dame eller Nike Air Force 1 på tilbud. Og det kræver altså, at vi inde på vores hjemmeside har SEO-optimeret vores hjemmeside med søgeord som hvide sneakers dame, Nike Air Force 1, det er ikke sikkert, vi har tilbud med, men i hvert fald Nike Air Force 1. Fordi så opnår vi en bedre placering ude i de søgeresultater, der kommer frem på Google. B2B-eksemplet, det kunne være en grossist i forhold til kontorartikler. De vil godt findes ude på Google på søgeord som kontorartikler en gros, eller leverandør af kontorudstyr. Og her handler det også om igen, at vi ligesom får optimeret de søgeord, og det vil sige den tekst og information, der ligger på vores hjemmeside, til at Google kan finde os på de her ord. Så jo bedre SEO-optimering vi har lavet på vores hjemmesider, jo bedre, forudsætninger giver vi Google for at finde lige nøjagtigt vores hjemmeside frem, når kunden sidder og laver deres Google-søgninger. Udover selvfølgelig de her søgeord, så vurderer Google også vores hjemmesider på blandt andet hastighed. Det er det her med load times. Indeholder billeder, når placeringen ude i søgehistorikken skal fastlægges. Google er ligesom inde og vurderer vores hjemmeside på 3 elementer. Den er først og fremmest inde og vurderer vores hjemmeside på det her med ekspertise. Samlet set kaldes det her Google Eat. Ekspertise handler om viden og specialisering, så den vurderer altså kvaliteten af vores indhold, og om den kan, vurdere, om det ligesom er skabt af en fagperson. Så den, der sidder og skriver noget om de her hvide sneakers, er det rent faktisk en person, der ved noget om det. Så handler det også meget om omdømme, altså autoritet. Google ser vores hjemmesider som autoriteter, hvis andre bruger vores hjemmesider og linker til den som en troværdig kilde. Så lad os tage eksemplet omkring det her med B2B, en gros, kontorartikler. Hvis der er andre sites, det kunne være blogs, det kunne være forskellige kilder, der ligesom linker ind til vores site som værende en troværdig kilde, så er det noget, man får pluspoint for hos Google. Så har vi den sidste omkring troværdighed, det her med legitimitet og gennemsigtighed. Og det er altså her, de her kontaktoplysninger virkelig kommer i spil. Hvis vi er meget tydelige omkring kontaktoplysninger inde på vores hjemmeside, og eksempelvis også viser nogle anmeldelser af vores produkter, så styrker det vores domæne. Så styrker det vores troværdighed. Google kan se, at der er allerede kunder, der har købt fra det her site. De har været inde og vurdere det. Det handler ikke så meget om de laver en god vurdering af produktet eller ej. Men det, at de rent faktisk har lavet en anmeldelse af vores produkter, styrker troværdigheden i Googles øjne. Så man kan sige, at hvis vi lige sådan kobler brugervenlighed og Google Eats sammen, så handler det jo rigtig meget om, når vi bygger vores hjemmesider, at det skal være relevant. Alt vores indhold skal være relevant og troværdigt. Men det er ikke nok kun at have relevant og troværdigt indhold. Det skal også bygges og placeres på en måde, så det er brugervenligt. Fordi det vægter Google også. Så Google skelner altså mellem indhold af høj kvalitet og indhold, der faktisk er brugbart. Så vi kunne godt være en meget, meget klog person, der byggede en hjemmeside og skrev rigtig mange flotte tekster, meget høj faglighed, høje ligestal osv. osv. Men hvis navigationen inde på hjemmesiden ikke er god, og kunderne rent faktisk har svært ved at finde det, de skal bruge, og derfor kommer til at klikke alt for meget rundt, så bliver vi straffet af Google, selvom vores indhold har en høj kvalitet. Så ustruktureret og svært indhold kan altså meget hurtigt blive overhalet af nogle langt enklere hjemmesider, hvor det indhold, der er på hjemmesiden, er klart opdelt, og det er let læseligt for kunden. Det var det, jeg havde omkring hjemmesider og moodboards og en lille sneak peek på Google og Google Eats særligt. Jeg vil anbefale jer alle sammen omkring de her nøgletermer, som vi bruger rigtig meget. Gå ind og brug ChatGPT som en sparringspartner til at blive klogere på, hvad det er. Tak.